Glæden var stor, da vinderne af Fjaltrings bedste kage blev kåret. Årets græskar og kagefest blev afholdt søndag den 5. oktober. For 9 år i træk arrangerede Mette Bruun, Johan Byen Mogensen og Birgit Wolf den berømte kage- og græskarkonkurrence på plænen ved Bruuns Garage midt i Fjaltring by. Folk stod i kø for at komme ind og smage på de mange dejlige kager. Udvalget var stort, og det er tydeligt at se, at mange har gjort rigtig meget ud af det. Her ser vi vinderkagen nummer 18, en rigtig lækker kage. Og så mødte jeg Annie Christensen med en masse lækre kager. Ja, det Og hvad 1, 2, 3, 4, 5 forskellige slags. Hold da op. Men det handlede jo også om at finde Fjaltrings største græskar, Fjaltrings største græskar, 3. plads. som gik til Thor Bjerre, 46 kilo og 650 gram. Her ser vi Tobias Bjuen på en anden plads med 56 kilo og 220 gram. Og førstepladsen, ja, den gik til familien Bjerre. 56 kilo og 800 gram. Vi glæder os allerede til næste års kage- og græskarfestival i Fjaltring.